For helvede. Det ser godt ud, Helle. Jeg tror, det er film med Helle. Jeg har lige filmet hende i lang tid, de brækker sig. Ej, jeg er faktisk i svømme. Nej, Helle! Ej, Bamle svin, Helle. Helle, prøv at gøre sådan et eller andet med, at du måske åbner den der hul, ikke? Og så der Helle har det godt. Ej, Helle, prøv at brække dig i luften. Helle, prøv lige at tage over til toilettet. Helle, prøv nu. Ej, okay. En. Prøv lige. Helle. Ja, det er fandme næste, det der Helle. Ej. Og så der Helle. 1, 2, 3, over til toilettet. Ikke også? Nå, så var han med. Fuck, der skal vises i skolen på mandag, den her mand. Og I stadig, når jeg ikke går i skole. Vi går faktisk i klasse sammen. Hvornår var Gitte, hun skulle arbejde for dig? Det var